Var du også med til Sensation i Parken? Nu kan du blive en energy-vinder og komme med hardstylers.dk med til Holland for at opleve det totalt udsolgte Sensation Wicked Wonderland den 4. juli. Klik ind på naj.dk, svar på hardstylers-spørgsmålet og vind dig med til Sensation med den store partypakke, merchandise, drinksbilletter og meget andet. Hardstylers.dk. It's all about music.